Så I skal lige vide, at der sker sikkert noget fra start. Og jeg er bare ultra offensiv. Ja. Ja. Juan Marta. Ja. Juan Marta! Fuck, det er faktisk godt lavet. Prøv at se, hvis du skifter ham ud, så havde du ikke lavet et mål, inden der var gået 1 minut. Jo, nu har jeg bare gjort det med ham, der jeg ved det. Rooney. Ja, det er mig indtil videre. Du skabte en, jeg skaber hele tiden noget foran i mål! Sådan er det. Fuck, jeg er syg. Fuck, det er en lækker kast! Fuck, det er en lækker kast! Det er en lækker kast! Fuck, den skal vi gense. Du tager ikke Lars Gauto igen. Nå, okay, tak. Det kunne jeg jo. We did it, Balvis! Kom nu videre! Og røvsyg chance. Nej, den kommer man ikke til at se. Jeg ser mig fandme lidt chance, hvor man scorer. Nej. We have it.